Katrine, det er for, at du har netop vundet DM igen med Atrop Gårds Cassidy. Tillykke. Tak. Han er tak. 18 år. Hvordan holder man en hest i så god topform som ham, som 18-årig? Jamen altså, et er, han er jo mega glad for at arbejde. Det har han været lige sådan, han var helt lille. Det tror jeg er en kæmpe del af. Han har rigtig meget glæde ved at gå til ridning, og han synes, det er fedt hver eneste dag. Noget andet er så også ikke at udnytte det for meget. Altså, han bliver jo trænet minimalt nu. Altså, jeg træner dressur 1-2 gange i ugen, og har jo meget, meget lange low-perioder. Han er jo heller ikke kørt op til det her stævne. Jeg redde ham første gang sådan rigtigt i den uge op til her. Ellers så ligger han og jogger lidt, og bliver bare holdt i grundform. Går lidt på vandbånd, altså sådan lidt wellness-liv, men stadigvæk med en sådan relativt høj grundform, for at jeg så sådan rimelig hurtigt bare kan køre mig op og så gå ind og gøre det, han nu skal, ikke? Men altså, så er han jo også bare en fantastisk sund hest og mega smart, og har jo lige sådan, han var lille, ikke brugt sig, altså ikke overbrugt sig, så på den måde, han har også gået mange young rider-klasser og junior-klasser, og så er han jo ikke nogen kæmpe gangmaskine, altså han, når han starter op, går han som sådan en lille rideskolepony, så han har altid passet på sig selv, og det tror jeg også er med til, at han holder til den dag i dag. Ja. Er der nogen planer for, at han skal pensioneres, eller fortsætter du på samme måde med, at han bare bliver holdt i form, og så kan der komme en stævne i ny og næ? Altså selvfølgelig skal han jo pensioneres på et tidspunkt. Jeg har ikke sat nogen dato for det endnu, men altså, jeg tror i hvert fald, det sidste DM nu, ikke? Så længe han synes, det er sjovt, han har virkelig sådan fyret helt op her, altså blevet rigtig glad til det her stævne og sådan. Så længe han synes, det er sjovt, så får han lov til at gå en lille smule og er klar her hen over sæsonen, hvis nu skulle ske noget i forhold til OL. Og ellers så har jeg ikke nogen dato sat, men så længe han synes, det er sjovt, så får han lov lidt endnu, og selvfølgelig skal han have en fed pension på den anden side, ikke? Lige en kort bemærkning. Hvordan var han derinde i dag i køren? Jeg var virkelig glad. Altså i går kunne jeg virkelig mærke, at han manglede publikum rigtig meget, ikke? Hvor i dag, der følte jeg, at jeg har skruet godt op for musikken, og der var meget mere fut i ham. Han driller mig stadig i toerne, ved jeg ikke, hvor han kører. Men han er sin egen mester, den jeg har tid til at nyde det, og kunne klare på ham undervejs, og lige sådan huske at nyde, at det er nok af... Jeg har jo ikke 10 freestyles tilbage, vel? Så det var rigtig fedt. Det er det. Flot. Tillykke med det. Tak.